Ja, nu er den der. Velkommen til diary nummer 2. Vi kommer fra byen. Yeah, byen. Ja, Aarhus by. Party. Aarhus, ja, nej. Men fuck, det var koldt. Der er glat udenfor. Meget koldt. Du ved. Man skal ikke cykle. Så vælter man. De væltede så lige ret. Bang, bang. Er det okay? Jeg har det fint. Og så cykler hun videre. Dum er man altså. Du skal huske ikke at cykle. Det sneer jo. Hvad siger man? Det sneer jo ikke. Nej, okay, fuck, hvad er det vej? Lige meget. Lige meget. Videre i livet. Vi er totalt ædru. Ja, meget. Vi drikker Sprite. Det er lækkert. Jeg vil snart sove. Nej. Vi skal ikke sove. Så er vi ikke engang et. Det var lidt pinligt. Det kunne du ikke have sagt. Jeg sagde det ikke til nogen. Nej, det holder vi hemmeligt. Ja. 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 Updates. Hvad lavede du lige der? Det ved jeg ikke. Frækt. Mærkeligt, ikke? Ja. Du er mærkeligt. Okay, Jose, nu glemmer vi at snakke højt. Vi snakker højt og tydeligt fra nu af. Vi skal have også en mikrofon. Ja, jeg ved med den. Seriøst, vi skal sidde med en mikrofon her. Hvad har du så at sige til dit forsvar? Så vil vi faktisk ikke råbe, hvis vi... Hvad har du så til dit forsvar? Har du mere cola? Har du mere cola? Har du mere sprit? Sprite. Har du mere sprit? Sprit. Sprit. Ja. Okay, jeg tror, det er slut. Der er ikke mere at sige. Vi har noget